ligesom det klassiske Peter at lave hattrick. Ja, det er klassisk, når man aldrig laver det. Og når du scorer den der trøje. Den her? Købt på Unisport. Og fed, var. Ui, det er godt lagt. Ja! Jeg jubler med dig med. Det er løgn. Det er løgn. Han vil jo ikke komme med til det. Se, jeg sagde jo, at de faktisk ville få et mål, og så får de, og så får de igen. De er orange og sorte. De er orange. Jeg kunne se det på karten. Den der styre har været god, hva'? Hvad fanden er det? Det er kraftigt en passiv, altså. Kom nu! Hvad sker der på forsvaret? Så skal de gå over og hjælpe, gør. Det er sgu lidt passivt, det der. Der er slet ikke nogen, der er presset. Det gælder om at komme bagud. Det var et fremragende mål. Og nu står det 2-1. Som i nøjagtig kondition er det helt vi 2-1. Vi må bare håbe, at Svendborg ikke mister den inden da. Nu får Peter her. Der er vist nogen nede på tribunerne, der ikke kan lide det skjold. Men der rykkede vi ned fra og sådan noget, så jeg tror ikke, de har så meget ambitioner mere i hvert fald. Nej, men det er også meget med den der nedskæring i første division, at de skal ned til 12 hold, eller hvad det er, fra 16 hold. Så det er lige pludselig sådan, der bliver ikke plads til de der lidt mindre hold, der godt vil prøve op at etablere sig i første division. Hvor mange er der plads til lige i øjeblikket? Der er jo... Bare svært, når man kommer i det. Skønt for det. 2-2.